2019 var et vildt år. Eller rettere, 2 måneder. Men i hvert fald en vild tid. Nu, som jeg ikke har lavet før, men det starter af sådan en lille serie med. Jeg vil blokke lidt, men så skal der gås udenfor på et tidspunkt. Så sig mig, Jake, for jo en internetattraktion. Alle elsker dig. Det ved jeg godt. Og når jeg ser den ud, sådan den her lille sag, jeg har snakket om før faktisk. 2019 var det år, jeg startede min YouTube-kanal. Okay, så jeg ved ikke lige, hvad det der det gik ud på, men i hvert fald, velkommen til den her video. I dag ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg skal lave. Jeg tænkte bare, jeg ville blogge lidt. 2019 var det år, jeg ramte 8 abonnenter og 300 visninger til sammen. Nu når I ser det højt, lyder det faktisk ikke så imponerende. Der er i hvert fald plads til forbedringer i det nye år. Hvad er det helt præcis, der kommer til at ske i 2020, som er så vildt? Glæd jer til Robert Burton 2020.